Og her får vi altså lige de scoringer, der faldt i opgøret, Østrig, på 1-0 her. Ja, efter face-off for Kilian Sundam sætter den på mål, og Poul Hyber over returen. Og så altså nærmest en tro kopi her, direkte efter en face-off. Østrig på 2-0. Altså en situation, hvor Seldrup han ikke lige kan få vendt rundt der. Christian Jensen også lige ved at få skravet pukken væk. Ja, og det er det, hvor vi er inde på. Både Daniel Bostrup og Christian Jensen kommer til at efterlade området inden omkring Seldrup. Og det angriber de altså lynhurtigt hovedkækker og sender den henover. Og så altså kampens bedste aktion her. Uden tvivl, Lukas Thaler med ganske enkelt et ishockeymål af international klasse. Runder Jakob Bøl, runder Jakob Gammelgaard. Og så sender han altså mellem benene på Mathias Seldrup. Gammelgaard ligger sig ned for at gøre sig bred. Og så trækker han altså bare pukken med rundt her, Lukas Thaler.